Hej, velkommen til Cymbal One. Jeg har fat i et Anatolian 10-tommer Diamond Splash. Diamond, som jo for nogle år siden var topscenen hos Anatolian. Det ved jeg ikke, om man kan sige mere, den er egentlig, fordi der er så mange forskellige serier. Men det, der kendetegnede den her Diamond-serie, er det her design, hvor man har en blankpoleret midte, og så er den cirka midt ud på bækkenet. Og så har man den yderste zone her på bækkenet, som er sådan en meget, meget fin rillet og findrejet område. Og det er det samme, der gør sig gældende på bagsiden. Derudover har Diamond-serien nogle ret store klokker, hvilket giver en lidt anden sådan kontrolfornemmelse i bækkenet. Og så er de kendetegnet for den her finkornede måde at crash på, især i deres crashbækken. Lige det her splashbækken, det vejer 258 gram, har sendnummeret A35431. Lad os lige prøve at tjekke det lidt nærmere ud. Som du kan høre, så er det et let crashbækken at få i svingning, og det er også et crashbækken, der er nemt at mute med hånden, uden der er noget, der hænger. Det klinger sådan rimelig medium frekvensmæssigt, synes jeg. Det er hverken specielt højt eller dybt tonalt set. Og har også en god sprødhed, faktisk. Lad os lige prøve at tjekke klokken. Et meget fedt sådan sprødt splashbækken. Du kan købe det på Cymbal One. Her kommer en demo af det.